Er det ikke det, der er i vaskepulver? Jo, men ikke kun. Enzymer er i virkeligheden proteiner, der hjælper med at sætte gang i processerne, og de spiller en stor rolle i vores hverdag, uden at vi rigtig tænker over det. Det er nu ikke så mærkeligt, for enzymer har det med at gå ret stille med døren. Man kan sammenligne enzymer med en skruetrækker. Skruetrækkeren er med til at skrue skruen i for eksempel den her stol. Men når skruen først er på plads, ja, så har skruetrækkeren udspillet sin rolle, og så glemmer man alt om, hvor vigtig den var for stolen. Enzymer sætter som nævnt gang i processen og får den til at accelerere, og det sker helt uden, at enzymet ændrer sig eller bliver nedbrudt. Enzymet kan derfor blive ved med at sætte nye processer i gang, ligesom en skruetrækker kan blive ved med at skrue nye skruer i. Og hvert enzym har sin egen funktion, ligesom der findes mange slags skruetrækkere, med ligekærv, stjernekærv, torx osv. Man har kendt til enzymernes nyttige egenskaber i tusindvis af år, uden at vide, hvad de egentlig var. For eksempel, så er der et enzym i kalvemave, der bruges til at omdanne mælk til ost. Så i gamle dage, så kom man kalvemaver i mælk for at lave ost. Enzymerne er også med til at give den rette smag og konsistens. Og var det ikke for enzymer, ja, så ville fremstillingen af mange madvarer også tage længere tid og bruge mere energi. Listen af fødevarer, hvor enzymer spiller en rolle, er alenlang. De holder brødet blødt og friskt. De hjælper med at få mere juice ud af appelsinerne. De skaber god smag og klart øl, mindsker grums og bundfald i vinen, og når bøfkød hænger til modning, er det de naturlige enzymer i kødet, der gør det mørt. Og så videre og så videre. Enzymerne har altid været en del af madlavningen, men forskerne har fundet mange nye enzymer i naturen og effektive måder at producere dem på. Det har gjort enzymer tilgængelige verden over, samtidig med, at det har forbedret fødevaresikkerheden og øget produktionsevnen. Slet ikke værst af en skruetrækker.